Hvad skal jeg snart have en ny fjernsyn? Hvad? Skal der noget til? Nå, det kunne da godt være, at lige skulle have nogle gode lærter. Har vi ikke. Nå, men så skal jeg bare have et stykke vin og brød. Jeg vågnede en morgen ved at jeg kom til mig selv. Yep. Jeg vågnede en morgen ved at jeg kom til mig selv. Så da jeg havde været på toilet og trak ned, så faldt de cisterne ned fra away. Og kuren hun blev godt nok lidt sur, men hvad skidt. Så faldt det garageport lige ned oven i tagoverfladen. Yep. Så faldt det garageport lige ned oven i tagoverfladen. Så kom jeg til at køre lige ud i brugsmand. Og brugsmand blev godt nok lidt sur, men hvad skidt. Så kom jeg hen og arbejde. Så er fabrikbrand ned. Hold ja, nå. Ja. Så kom jeg hen og arbejde. Så er fabrikbrand ned. Nå, men jeg kører stille og roligt hen på arbejdsformidling. Men der er ikke noget arbejde at få. Jeg tøgte nok, de var lidt sure, men hvad skidt. Så kom jeg hjem i køkken. Der lidt en sadel frem i kuren. Yep. Så kom jeg hjem i køkken. Der lidt en sadel frem i kuren. Farvel stod der. Nå, men jeg kunne godt trænge til en øl. Så jeg lukker køleskab op. Men der er ingen øl. Og det var noget skidt. Var der ingen øl? Der var ingen øl. Sikkert er noget lort. Jeg er flået køleskab større og rådet det hele igen, men der var ingen øl. Var lort. Der var kun spejpølse og leverpostej og kjernmælk. Var lort. Italiensk salat og feta ost og nogle gamle bløde agurker. Og helt ind i en hjørne, og helt ind i en hjørne, og der lå der en stykke sylt, der havde lagt det hele sin jul. Oha! Men der var ingen øl. Var der ingen øl? Der var ingen øl. Sikkert er ingen øl. Ingen øl. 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 Der var ingen øl. Øl. Der var ingen øl. Oh, my God.